Yes. Good morning, my internet family. Fandme sovet godt, og havde en rigtig god tømmermands chillen dag i går sammen med Esben og Nina. Og nu skal vi have noget kaffe her i dag, og måske ned på lynfabrikken. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad der skal ske. Så jeg tror, at det der kommer, det er det, der kommer til. Så have en awesome dag, og enjoy the vlog. Åh, Esben, og jeg, vi er på vej ned i byen. Vi skal lige ned og se lynfabrikken. Det har Esben jo ikke set endnu, så det er det, vi skal. Og så på Aarhus, tror jeg. Og ja, bare god hygge. Hvad er det for nogle solboller, du er på, Esben? Sådan en fucking Defender der. Nej, hvor er den fed. Hold nu kæft, hvor er den fed. Ja, det er mig. Jamen, det er min søndagsbil. Maler. Ej. Hver i dag her i Aarhus, det spiller bare... Det spiller bare max. Jeg tror, vi starter med lynfabrikken, og så tager vi Aarhus bagefter, fordi det bedste, når man går på Aarhus, for eksempel søndag, hvor der er rigtig mange mennesker, det er lige sådan tæt ved lukketid. For der er folk sådan der, der er sådan ligesom at skride, ellers er det umuligt at komme frem og tilbage. Jeg lige ved at tage Esben ned og vise ham Scandinavian Conference Council. For at vise ham, hvor egentlig, hvor silly den her bygning den egentlig er. Vi er lige kommet ned til godsbanen, og det ser ud som om, at der er et eller andet arrangement. Esben, det tjekker vi ud. Yes. Ja, det ser ud som om, at folk de sidder ligesom og spiser. Så må det vel betyde, at der er et eller andet, vi skal deltage i lige nu. Hej. Esben, lad os lige gå op på toppen af... Har du nogensinde været herfor? Hold da. Så lad os lige gøre det, så lad os lige tjekke det ud. Esben, vi lige stod heroppe lige og kiggede lidt og sådan noget, og det er egentlig ret fascinerende, den måde, sådan man har tænkt taget ind i, at man kan gå herop her, kan man også sidde og få øl og sådan noget efter koncerter. Så det er egentlig, det spiller bare max hernede på godsbanen, det gør det virkelig. Vi stod lige op på toppen der før, og jeg kunne se, at der er nogen, der lavede rollespil hernede, det skal vi fandme lige tjekke ud. Hvor er det fedt. Hold kæft, hvor er det fedt. Det synes jeg fandme er cool, at der er nogen, der sådan dyrker i sådan lidt sådan gamle dyder og måder at slås på og sådan noget. Det er fandme sejt, der. Hold kæft, jeg synes, det er fedt. Nå. Kæft, en stor kanin. Mærkeligt hund, hvor er det? En mærkelig hund, det der. Nå, se den lille en der. Nå. So, gotta make you understand, girl. Ja, for helvede, mand. Det er det der så fedt med at bo i de her byer. Der er alt sådan noget weird shit. Alle vegne og folk, der har gode idéer. Ej, for helvede, mand. Det er ikke godt det her. Jeg vil blive sulten, efter vi har gået lidt rundt. Skal vi over Østers eller hvad? Eller kan vi finde noget andet? Det var ellers gode i Østers, vi fik for et år siden til foodfestival. Kan du huske det? Det var sæt med rart. Det var nede på min kælder. Deres bod dernede. Åh, så godt. Hej. Hej.
Hvis man har set Lynfabrikken nu, og nu er vi på vej op gennem gågaden, for jeg tror, at vi skal over lige hurtigt tjekke ind bare, og så lige ind og se, hvad der sker. Og lige op i regnbogen, lige hurtigt. Det er proletarturen, jeg skal. Vi lige kom hjem fra en god gåtur her, Esben og jeg. Vi var rundt og se jer. Vi kom sgu ikke ud på Arvos, desværre. Men vi har lige handlet ind til noget frokost, eller det er sådan late night. Er det sådan nok egentlig sådan mere sådan late afternoon dinner. Så vi lige ved ned og hente kaffen, og nu skal jeg lige ud og vaske op efter i går her, og så skal vi egentlig bare, og vi skal se noget på The Flex, The Net of Flex. Ja, det er planen. Oh shit, y'all. Prøv lige at se det her. Hvis man har lige lavet en hjemmelavet bagel, scrambled eggs og bacon i, og smeltet cream cheese, og bollerne er vendt i baconsaften. Oh my god, det er så godt der. Jeg skal have lige over som bagel. Nu skal jeg lige mødes med Nina, fordi vi lige skal ned og handle til hele ugen her. Dagen er gået nu, 10.05. Jeg vil sige tak, fordi I sidder med. Esben og jeg, vi har haft en god hygge brother day today. Og nu har vi her til aften bare siddet og set livestreams. Vi sidder og set en professional wargamer sidder og snakker om hele historien. Kan du lige mute det der skrald der imens? Vi sidder og set en professional wargamer, der sidder og snakker om gode gamle wargame og sådan noget. Så det har været pissehyggeligt. Så Esben, vi ses i morgen. Esben skal ned og se Lynfabrikken in action. Nu var han jo kun lige dernede lige og tjekke det ud der, hvor jeg sidder. Så han skal lige ned og have en cappuccino i morgen, tror jeg. Så vi ses frisk i morgen. En ny uge med opgaver og editing og alle mulige ting. Ja, det bliver rigtig spændende. To podcasts i morgen. Nede af Location Scout, nede på Bestseller. Og tirsdag skal ud og filme en film for Bestseller, så bliver god fart på. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.